bam, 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 lynhurtige skift hele tiden. Og der spillede Birgitte Reimer med og var piccolo. Og jeg tør nok sige, at hun er en skuespillerinde. Vi har savnet meget, meget i dansk teater. Hun forlod det pludselig. Hun var et kæmpemæssigt talent. Et stort, stort talent. Og en dejlig pige. Hun havde en udstråling, og hun var pikant. Når hun, kan du huske, hun sang den? Man skal passe på at få reven med. Så var det, altså, det var på én gang så uartigt. Og så var det så charmerende og så pikant. Når man er født i dag i lidt bedre lag, så går man aldrig ud til de uden at tage reven med, de ved. Men det er en farlig ting, en svingdør, der ryger omkring. Ilde var to og tredje sal, man slog døren op, så den pludselig gal. Man må passe på at få reven med. Den kan meget let hænge i et sted. Hvis uheldet er fremme, så vil den komme i klemme. Så stærke mænd må stå og rive og flå en vinding. Den kan sidde lavt eller højt og flot. Se på Lulu Silo, det ser de godt. Den kan sidde mere eller mindre, apropos. Reven, det er den, der giver niveau. Hvis man er klædt i pels, og ellers i nothing else, så kan man straks blive ingenu i Atlantic Palaces nøgenrevy. Mademoisellerne har noget for en vævsar, og en engelsk mis smider hver en knude og holder hånden for og går bærløns ud. Hun må passe på at reve med. Ellers bliver hun sigtbar det sidste sted. Mange stille landmand ønsker han mig brandmand og kunne beundre messen ud fra kulissen. In the evening, pigen hun er centrum, folk ånder tungt. Alle spejder mod det centrale punkt. Verden ler og tænker, hun er første rangs. Reven smiler sødt igen på langs. Piccolo, hurtigt, en bil til teatret. Noget af det sidste, hun lavede som skuespillerinde herhjemme, det var i Ernst Bruno Olsens Teenager Love, som vi rejste på turné med, og hun var blændende, fremragende. Men så ved jeg ikke, så skete der altså det, at hun efter den dejlige rolle, hun havde spillet der, sagde hun, jeg vil ikke spille revy mere. Og jeg kan huske, jeg sagde til hende, jamen, sød Birgitte, altså, vi lever altså i et land, hvor du ikke kan spille Teenager Love, eller Shakespeare, eller Strindberg hver dag. Det kan ikke lade sig gøre. Jamen, hun kunne ikke holde ud, og af en eller anden grund rejste hun til Frankrig. Og jeg har flere gange, og vi er flere der gange, flere, der har prøvet på at få hende tilbage, men det er desværre ikke lykkedes. Hun var vidunderlig. I var sammen i en revy? Ja, det var vi også. Vi var sammen meget i det hele taget. Der var en bestemt, jeg tror, du er klar over, at jeg tænker på et bestemt nummer. Tænker du på Hornsæk-revyen 1950? Ja, Svovlpræparatet. Ja, Svovlpræparatet Koket. Jeg var blistet og bums. Min tænge var en gro, min kulør var så grå som asbest. Mine porer stod åbne, og hagen var ro, og min mand var en sjælden gæst. Jeg blev kant mellem mine veninder, forrudt med de knudrede kinder. Jeg var håbløs, fortvivlet, forpint og forgrædt.
til jeg læste om svovlpræparatet Kroket. Jeg forsøgte en flaske til 1,10 kr, men jeg troede naturligvis blot. Og det hele var humbug og svindel, fordi den slags kender man jo så godt. Ær og tilgiv jer dog hen til spejlet. Men jeg så, jeg var stadig forfejlet. Til jeg pludselig en dag vågnede op med et sæt, der begyndte svovlpræparatet Kroket. Jeg blev strålende smuk på et døgn eller to. De forstår, jeg fik mig et chok. Det blev ved, og jeg græd og lå. Det kunne slet ikke blive nok. Det var virkelig et møde med lykken. Jeg fik skønhedspletter langt ned ad ryggen. Og min mand blev samtidig ung og adræt på grund af svovlpræparatet Kroket. Vores vennekreds voksede med rivende fart. Vi blev evige og altid bedude. Min mands karriere var gjort det klart. Han blev chef for en før var bud. Men nu går med ham under armen, så bølger jeg frigjort med barmen. Den er ikke som før lige så fast med et bræt på grund af svovlpræparatet Kroket. Som de ser, kære læser, min lykke er gjort på grund af mit fysionomi. Send straks deres ordre til Amager Port og vedlæg 1,10 kr. De kan nå at blive smuk inden pinsen. Det er 10 øre mere til provinsen. Smør dem ind, smør dem ind, og lad være at blive træt. De driver af svovlpræparatet Kroket. FIFA-revyerne var et, for så vidt, kortvarigt, men væsentligt indslag i dansk revyhistorie, må man nok sige, ikke? Jo, det må man nok sige. Det var jo holdet bag de her cabaret-revy-unge, Knud Pfeiffer, Thea Michaelis, komponisterne Bjarne Høyer og Hans Schreiber. Der i 44, der startede de ude ved Casino, det startede som Casino-revyen. Den hed jo 10, 11, 16, det var meget praktisk. Fordi det var de sporvogne, der kørte ud til Istedgade, så vidste folk, hvor det var henne. Der pludselig var blevet revyteater, det var jo et biografteater, de spillede revy i. Og det var som sagt i 1944. Og i 1945, der røg de så fra Frederiksberg Teater. Og så kommer de senere til Nygade. Men inden Nygade, der var det jo Knud Pfeiffer, der indvidede det nye ABC-teater, Stig Lommers nye ABC-teater. Den første ABC-revy, det var faktisk en FIFA-revy, og det var i 1949. Og det var også første gang, at Kjeld Petersen og Dirk Passer, de var med i samme forestilling, men ikke som par. Da man ser programmet, der er ikke et eneste af numrene, hvor de er sammen som par. Slet ikke lagt op til det nu. Det var først senere, hvor Stig Lommer faldt på at splice dem sammen til denne geniale komikerpar. Du var med, du samarbejdede med Thao Michaelis og Knud Pfeiffer den periode. Ja, jeg samarbejdede, og jeg var også med Dagmar-revyerne, der var efter krigen. 48-49, Frederik Skorp junior, der spillede revy på Dagmar og FIFA-revyerne. Og det var fordi, jeg var ikke forfatter dengang, revyforfatter, beskæftigede mig med det professionelt. Men jeg var ansat på et musikforlag, der hed Bosens Musikforlag, der udgav noderne. Og derfor var jeg med til prøver og skulle sørge for at få vristet melodierne og teksterne fra komponist og forfatter. De kom jo alle sammen dengang. Der blev de udsendt på noder, på klavernoder, og de skulle helst ligge der samme dag eller dagen efter, at der havde været premiere på en revy. Og derfor så brugte jeg al min fritid og også noget af arbejdstiden til at være med bag kulisserne og overvære prøver på de her revyer, og blandt andet FIFA-revyen. Og der lærte jeg jo en masse, som jeg senere har brug for, fået lidt viden om det, og lidt erfaring på forhånd, om hvad der kunne ske inden for, og sker inden for denne meget mærkelige verden. Jeg kan blandt andet huske et år, og det var i 1953, FIFA-revyen 53 på Nygade Teater. Der skrev Knud Pfeiffer sammen med Hans Schreiber, et nummer, der hed Lille Kroket Kat til Lille Vejding. Men en uge før premieren, der havde Knud kun skrevet første vers. Og det er tit svært, når man skal arbejde under pres. Det ved vi alt om. Og hans nerver var også sådan lidt ude af balance. Og han var altid fældt til en tur i byen. Man kunne ikke finde ham. Vi kunne ikke finde Knud. Vi kunne ikke få de sidste 3-4 vers dertil. Så hvor skal vi finde ham? Og vi delte os i hold. Og jeg var blandt andet også med ude i byen sammen med Tave, og tog rundt forskellige steder, små ydmyge steder. Ja, det var værtshus, ikke? Ja, det var så små værtshus, og så fandt vi endelig. Og så fik vi fat i ham, og sagde, hvad gør vi nu? Så sagde jeg til ham, Michaelis, der er kun én ting at gøre.
Det er, vi låser ham inde. Vi lejer værelse på missionshotellet inde ved Rådhuspladsen. Og så låser vi ham inde der. Så er den vise færdig i morgen, det kan jeg love for. Og så låste vi Knud ind. Og da vi så havde låst døren, så til at gå, så sagde jeg til ham, nej, der er lige en ting til. Så åbner han døren igen, og så sagde han, du, jeg vil også gerne have dine bukser. Jeg ved ikke, hvad der sker, for at være 100% sikker for, at han bliver der. Og næste morgen, da vi åbnede døren der til, så havde han skrevet Lille Kroket Kat, og en bedårende vise på denne her poetiske sand, og evne, som Knud Pfeiffer havde, og som jeg altid har brugt under ham kolossalt for. Knud Pfeiffer skrev også den morsomme Lille Lise Let på tråd, som Poul Hagen sang i Fifa-revyen 1953. En pige som hed Lise, hun blev så glad for mig, så hun skal have en vise, for hun har noget for sig, og den skal hedde Lille Lise Let på tråd. Hun siger altid, gør noget, jeg er lige glad, når bare vi følges ad. Lise har en søskende flok, Lises mor siger, er nok, kan man nu få fred, men Lises far bliver vel. Og Lise er så velskabt, jeg elsker hvert et gram. Hun går med strikket bluse, jeg synes, den er for stram. Men nænænænæ, lille Lise, den på tråd, hun siger bare, gør noget, hvis der frem i fald, det sidder som det skal. Og Lise bakker,